I forbindelse med, at vi i 3. år, vi har haft om eksistentialisme, der har vi så også kunne læse et værk inden for den her genre, hvor det er, så har valgt, at jeg gerne læse om Albert Camus' Sisyfos-myten fra 1942, udgivet på dansk i 1960. Og derfor vil jeg først gerne lige fortælle, hvad den lidt handler om, trække lidt på nogle af de passager der, især selve Albert Camus' bearbejdelse af Sisyfos-myten. Og til sidst, der vil jeg så prøve at sådan perspektivere lidt til græske fortolkninger af Sisyfos-myten, og muligvis også til andre eksistentialistiske tekster eller værker. Allerførst, så starter Sisyfos-myten, Albert Camus' essay her, med det her udsagn. Der findes kun ét virkelig alvorligt filosofisk problem, selvmord. At afgøre, om livet er værd at leve eller ej, er besvar filosofiens grundspørgsmål. Det er så også der, hvordan han tager sit udgangspunkt, nemlig det her grundspørgsmål med, hvad er meningen med livet. Hvis man først kan sige, hvad det er, den her Sisyfos-myte egentlig er, så er det et essay fra 1942, skrevet af Albert Camus. Nogle af de tematikker, der sådan bliver behandlet i den, det er eksistens, altså det med livet. Igen, det filosofiske spørgsmål. Hvad er livet? Er det værd at leve? Til det der kommer han så meget ind på, at han behandler simpelthen emnet selvmord og absurditet. Og absurditet, det er jo et begreb, som er meget karakteristisk for Camus. Det er, han bruger det meget sådan i forhold til her eksistentialisme, til at beskrive, hvordan er den menneskelige tilværelse er. Og han siger så, at når man ligesom opdager den her absurditet, så står man ligesom over for et valg. Fordi absurditeten gør jo egentlig ens tilværelse meningsløs. Der siger han, han stiller op i, at man kan gøre to ting. Den ene det er at leve videre i håbet. Eller simpelthen bare at sige ja til absurditeten. Den anden ting det er så det modsatte. At sige nej og dermed ikke længere at ville leve. Det som man også kalder for det filosofiske selvmord. Hvor det er, man simpelthen gør op med livet. Det er den op med absurditeten. Man kan simpelthen ikke leve med absurditeten, derfor selvmord. Det er simpelthen en længsel efter tilindegørelse til slet ikke at være der. Og den tankegang, den interesserer ham meget, Camus. Og han prøver så at ledes i det her essay at finde logik eller resonemang for hvorfor at det her ligesom er til, hvorfor at det er, man vælger det filosofiske selvmord. Eller bare selvmordet frem for håbet. Hvorfor er det, at livet ikke er mere værd end døden? Hvorfor er det, at døden lige pludselig bliver mere værd i livet og eksistensen? Kan det rent faktisk veje op for det? Det er jo så det, hvordan han så også prøver at behandle, hvad får man ud af håbet? Hvad får man ud af livet, hvis den bare lever videre i håbet? Hvad får man ud af selvmordet? Han behandler ligesom det her gennem flere afsnit eller kapitler, hvor han først starter med at fortælle om den absurde tilværelse. Hvordan er den egentlig sådan opstillet? Hvad er vores tilværelse? Og dernæst der behandler han så det absurde menneske. Altså mennesket, som enten siger ja eller nej. Primært ja, fordi det er mennesker, der ligesom har accepteret absurditeten. Det er mennesker, der er bevidst om absurditeten. Og på den måde så har han ligesom det her absurde menneske. Blandt andet så snakker han om, at Don Juan eller Don Juan, som han også kalder ham. Jeg ved ikke, hvad det er, man skal kalde ham. At han åbenbart skulle være et absurd menneske i det, at han mener, at Don Juan, han ikke er æstetisk på den måde, at han jo ligesom ikke er sådan rigtig bevidst om, hvad han laver, men at Don Juan, han er meget, meget bevidst om, hvad han laver, og dermed så bliver det bare til en absurd handling, at han lever i den her trivialitet med, at så får man lige en dame, så man er sammen med hende, så finder man en ny dame, og sådan fortsætter det. Han behandler også andre karaktertyper, men det er som lige den der Don Juan, jeg sådan faldt over som mest spændende i det, at han ligesom gør op med den her tanke om, at der findes æstetikere, etikere og religiøsitet A og B. Han opstiller nærmest sit eget menneske, det absurde menneske, hvilket jo rent faktisk er sådan spændende, fordi han prøver at koble på alle de andre typer, også etikeren, og han gør så meget op med det her religion, så knap så meget det religiøse menneske, fordi der er ikke så meget religion. Hvilket er nok muligvis vende tilbage til senere. Derudover så behandler han også absurditeten i kunsten, blandt andet i andre værker.
Der er et helt afsnit dedikeret til Kafka, og om hans værk, hvordan det er, at Kafka, han ligesom udtrykker den her absurditet, og hvordan det er, han ligesom behandler den, i hvert fald gennem sin karakter, hvordan det er, at de sådan tager imod absurditeten. Og slutligt, der behandler han så Sisyfos-myten. Den gamle græske, hvor det er, han ligesom prøver at tolke den på en ny måde i forhold til hans tanker, som han har gjort gennem resten af værket, eller gennem værket hidtil. Noget, som jeg falder meget, eller finder meget interessant i hans værk, det er den her måde, han ligesom opstiller på, for at gøre det lidt mere simpelt. Det er jo en meget, meget kompliceret proces, når dem skal til at følge med i nogens essay. Det er det så også karakteristisk for et essay, at man ligesom veksler mellem det abstrakte og det mere, ja, fysiske, kan man kalde det. Så han prøver at forklare vores liv, den menneskelige tilværelse, som en teaterforestilling nærmest. Den kommer i hvert fald rigtig tit ind på det her med, at der er skuespillere, og der er kulisser, og vice versa. Der er, eller ikke vice versa, der er mange ting, der sådan spiller ind her. Det enkelte individ, som man kigger på, kan man se som en skuespiller, og hans medmennesker som enten medskuespillere, eller som en del af publikum, som ligesom bare er der, og er med dig, rundt om dig. Kulisserne rundt om, eller op på scenen, det svarer sig så til ens tilværelse. Og det er så den tilværelsen, den siger Camus, det er absurditet. Den gælder bare med at opdage, at den er der, fordi den vil være der, uanset hvad. Derfor så bliver det også meget, meget specielt lige det øjeblik, hvor det er absurditeten opdages. Han kan vi beskrive det som, at kulissen de ligesom styrer sammen. Man opdager, at man er på scenen. Man opdager, at det hele er jo nærmest måske er bestemt foran. Det skal jeg dog ikke sige, fordi Camus han mener ikke at tænke det er bestemt foran. Man er sådan set sin egen lykkes med, men problemet er så jo så bare, at hvis det hele det er givet på foran, at du bliver født, du dør. På den måde, der er skæbnen der, at man udretter sådan set ikke noget, og det er derfor, det bliver absurd, fordi du tror, du har gang i noget her i livet, men alt i alt, det er bare til ingen verdens ting for en selv. Det kan godt være, at du lever videre med andre, men for en selv, humbug. Læseren skal nemlig også indblandes i den her teaterforestilling, og der bliver læseren, som han selv skriver, en privilegeret tilskuer til det umenneskelige drama, hvor absurditeten, håbet og døden udveksler deres replikker. Dermed mener han, at læseren, som læser det her, ligesom skal igennem en form for tankeproces, eller følge i hvert fald Camus' egen tankeproces, som han endda også beskriver som en dans. Og når man skal lære en dans, så er man jo også nødt til at bevæge sig med i den. Man er nødt til at følge med musikken, som så er Camus' tankegang. Camus' tankegang bliver til musikken, og man er nødt til at følge den, og man er nødt til at danse trinene. Hvis man ikke kan gøre det, så må man jo ligesom stoppe, og så stopper værket ligesom der. Så det gælder om at kunne følge med, og jeg synes, det er egentlig en meget, meget god måde at beskrive den her absurditetsfølelse på. Men det mest interessante, som jeg befinder, at han er en meget, meget kompliceret proces, Camus. Han trækker på rigtig mange af de andre eksistentialister og siger også, at de ligesom er kommet til et eller andet sted, hvor de enten må give tabt. Han nævner ikke umiddelbart nogle helt specifikke folk, men han siger, at der er nogen, der sådan har endt med at sige, at selvmord det var den eneste løsning i deres tankeproces, fordi det at de selv har behandlet det her emne, så er de givet op undervejs. Filosofer som Kierkegaard blandt andet, mener han, er en af dem, som ikke er givet op, men simpelthen er kommet frem til ikke nogen rigtig konklusion, og det tror Camus heller ikke selv, at han kan gøre, men nu prøver han, og han prøver at tage, han prøver dermed at fokusere på noget bestemt, nemlig den her Sisyfos-myte. Sisyfos, eller afsnittet, det starter med, at Camus allerførst beskriver den kendte historie, altså simpelthen om Sisyfos, der er blevet straffet af guden til, at han skal skubbe en sten op ad bjerget, som hele tiden ruller ned af et sten, ikke bjerget. Han kalder også Sisyfos for den absurde helt. Netop i det, at når det er, at Sisyfos han har skubbet stenen derop, han er simpelthen gået imod sit eget sind, og han er bare blevet ved med at fortsætte, han har taget imod sin straf, så ruller den der ned, så skal han til at gå ned igen efter stenen. Og det er den her gået ned, den her nedstigning, som det er, at Camus han mener er meget, meget speciel. Fordi det er en tænketid, det er lige der, hvor det er, at
Sisyfos får lov til at tænke over, hvad det er, han egentlig har gang i. Han bliver bevidst om, at han ligesom er i gang med et eller andet umuligt arbejde, og han udtrykker muligvis også nogle følelser. Det der, hvor jeg synes, at Camus, eller som Camus også selv lægger vægt på, at når man læste det her en gang i antikken, så forstod man det. Du kan ikke gå imod guden, du kan ikke gå imod skæbnen. Du er simpelthen straffet dertil. Men Camus han går simpelthen over i det her, som jeg vil kalde for en fantastisk ekstrapolation. Ikke forstået på den matematiske måde, men mere over i den, at hvor at myten den ligesom slutter normalt, der vælger Camus at kigge på, jamen hvad sker der egentlig efter at Sisyfos har modtaget den her straf? Hvad skal der egentlig blive af ham? Og han kigger på det menneske, der er bagved, hvad for en tankegang han ligesom har. Og så han siger, at det klarsyn, som skulle være hans straf, altså Sisyfos, bliver samtidig en bekræftelse af en sejr. Der gives ingen skæbne, som ikke kan overvindes med foragt. Hermed der gør Camus altså op med den her skæbne tankegang. Han gør det mere til, at man har ligesom sin egen tankegang. Det er ens egen kamp, man ligesom står for. Han siger også, at der hvor det er, at Sisyfos går ned efter sten, der kan det jo være, at Sisyfos tænker, det er det min sten. Det er mit arbejde, det her, det er, hvad jeg laver, og dermed kan jeg selv bestemme, hvad jeg egentlig vil gøre med den. Jeg kan gøre, hvad jeg vil, det her, det er mit eget univers, det er min egen sten. Og dermed så kan han jo ligesom også bestemme, hvad han egentlig føler for det. Han kan jo tænke, at det her, det er bare røv og nøgler, undskyld for sproget, men så kan han tænke. Det kan ligesom blive en sten i hjertet, den her store sten. Men han kan jo også bare vælge at se på det som, det her, det er jo ikke godt nok. Han kan ifølge Camus være en lykkelig mand, fordi han er sin egen herre, og der er ikke nogen, der sådan stemmer over ham. Der er ikke nogen skæbne, der sådan siger, at han skal bare skubbe den op og ned. Han skal skubbe den op, bare for at runde ned. Nej, han har nemlig selv bestemt, at han skubber den op. Han kan lige så godt bare stoppe. Der er nemlig ikke nogen guder, der sådan kan fortsætte, eller bede ham om at fortsætte. Det er kun hans eget sind, der kan stoppe ham og få ham til at begynde. Og på den måde, der bliver Camus rent faktisk sådan lidt, hvor han tidligere har været sådan meget negativ over for absurditeten, i hvert fald sagt, at den meget let kan være en bremse for mennesket, så bliver den her også til noget, der sagtens kan blive til en ingenting. Det kan rent faktisk bare blive til et gå over i det der håb. Absurditeten behøver ikke at ende over i det filosofiske selvmord, som Camus absolut synes at tage afstand til, igen i forhold til de her filosofer, som han mener har givet op undervejs, og dermed, eller som er kommet til en eller anden konklusion om, at det her, det kan jeg ikke leve med, og så er de ligesom stoppet deres tankeproces der ved at sige, at absurditeten den vinder, kan ikke klare det. Han mener, at Sisyfos er et meget håbefuldt menneske, som fortsætter kampen, til trods for, at det bare er absurd arbejde. Det eneste, der er sådan er imod ham, det er hans eget sind, så det gælder om at være ens egen herre over sit eget sind. Så bare lige for os at opsummere lidt i forhold til Camus og grækerne, så mener grækerne, at det var skæbnebestemthed, at Sisyfos han ligesom skulle fortsætte med at skubbe den her sten, og det var guden, der bestemte, hvad skæbnen var. På den måde, der var man ligesom forudbestemt til, uanset hvad man gjorde, det ville ende sådan her. Camus siger derimod, at det er, at tilværelsen den ikke er skæbnebestemt, men at den simpelthen er bestemt af absurditeten. Hele tilværelsen den er absurd. Der er ikke nogen guder, der sådan har bestemt det her. Der er ikke nogen guder, der sådan har bestemt, hvad ens skæbne selv er. Og dermed så har man et personligt valg. Et personligt valg, det skal så forholdes over for absurditeten. Altså hvordan der man ligesom accepterer, at alt hvad man gør, ligesom er meningsløst. Man kan netop vælge ikke gør det meningsløst. Det er jo ligesom, Camus fokuserer meget mere på den her individualitet, og bruger lidt den her tankegang, som Sartre havde, om frihed frem for bundethed, som Platon ligesom. Platon han fokuserede meget på det, at man var bundet. Han havde en fortælling, eller en myte, om en hule, hvor det er, at alle mennesker ligesom var fastlåst nede i skyggernes verden, og kun så skygger på væggen. I kunne ikke se andet end skyggerne, og så var der bare nogle enkelte mennesker, Platon for eksempel, og andre filosofer,
der så var oplyst nok til, at de ligesom har set idéernes verden, som det så smukt kaldes. Men derimod, så er Camus mere over i den der, at vi er alle sammen frie, sammen med hans altså, vi er jo ligesom frie til, hvad vi vil, og vi er ikke bundet på nogen måde af nogen guder eller nogen skæbne. Og Camus og flere sætter, ligesom Sartre, eller Camus og Sartre, de ligger væk på det her med eksistens før essens. Hvor der er en kniv, den ligesom er jo, der har man allerede tænkt, hvad formålet skal være, men den skal kunne skære. Der går essensen før eksistensen, altså man kan jo tænke på kniven, den skal lave, inden man sådan overhovedet har fremstillet. Men mennesket må blive sin egen krop mere bevidst, man må blive bevidst om sin egen krop før ens egen essens. Og det er også derfor, at Camus på et eller andet tidspunkt siger, at det ligesom er et meget, meget svært valg, det her selvmord, fordi kroppen var der før essensen af en selv. Man blev mere bevidst om sin krop før ens egen essens, eller ens virke. Og på den måde så er det ligesom svært at give slip på ens krop, som var der før tanken om, at det giver ingen mening. Det er lidt kompliceret at forklare, men man kan jo ikke bare give slip på sin krop, fordi kroppen den har været der længere tid end tanken om, at det ikke giver nogen mening at leve. Kroppen vil leve, den har forrang og forord, fordi at den nogle gange var der først. Til sidst, der kan jeg så perspektivere til hullet, som vi har læst i dansk lektionerne, hvor det er, at en af personerne, en af karaktererne, Jess, alt efter hvad man lige synes, det skal udtale, kan beskrives som den her, det absurde menneske, fordi det skrives om Jess, at personen lige pludselig bliver flint, eller i starten er splinterne ligeglade med hullet, og dermed ikke finder nogen mening i det, men alligevel fortsætter arbejde. Og som vores lærer, eller som Henrik sagde så blot, så siger Jess bare yes til absurditeten. Og ja, han lever ligesom i håbet, kan man ligesom sige, han er. Jess er lidt ligesom Sisyphos. Han er bevidst om, at det her, det er meningsløst arbejde, at skulle grave et hul, du ikke aner, hvor stort det er. Om at skubbe en sten op, som du ved aldrig kommer til at stå op på klippen, eller op på bjerget. Alligevel, så fortsætter du arbejdet, du er bare blevet bevidst om det, og du siger yes til det. Du har måske et eller andet håb, eller også så er det bare fordi, du føler dig som din egen herre. Der er en af karaktererne også i hullet, som siger, jeg tror rent faktisk også, det er yes, som siger, at jamen det her det er i vores hul, vi kan selv bestemme over det. Og det samme kan Sisyphos også gøre, det er hans sten, man kan bestemme over den som man vil. Og det samme gælder det så også med livet, stenen er livet. Vi vælger selv at skubbe det i den her. Retning vi vil, og så længe vi har lyst. Vi skal bare vide, at til sidst, der er det ingen mening, stenen vil rulle ned igen. Men det er vores helt eget valg, om det er, at vi sådan fortsætter på den måde med at skubbe stenen. Eller om vi vil stoppe på et eller andet tidspunkt. Eller om vi vil skubbe den sidelæns. Eller om vi vil løfte. Det er helt op til os selv, og jeg mener selv, at Camus han gør det meget godt med at beskrive den her tankegang. Så også for, at den starter meget, meget kompliceret. I form af, at han ligesom beskriver andre tankegange, andre filosofiske tankegange, som Kierkegaard. Jeg kan slet ikke huske hans navn, fordi det er sådan fremmedlandsk, men Camus han gør det meget godt med at forklare absurditeten på en måde, så det er, at man ikke kommer til at give fuldkommen op.